Nej, jeg er dygtig nok til at lade være med at sige tilbage. Ginger er meget mere stabil. Og andre ting på skolen har siger. Godt, jeg gik plus 2 og 20. Så det er fint. Hvad med dig, Dennis? Jeg gik plus 8. Plus 8? Jeg fuckede kun op på 200, så det er fint. Hvordan er det, Dennis? Der er noget med din, det er din første... Det er første forved. Altså udover league, selvfølgelig. Ja. Altså, er det ikke din første turnering? Nej, nej. Jeg har også spillet vintergolf. Åh, oh, du er med til det. Ja. Min første forved. Ja. Og det er taget i betragtning af, at Henrik, han spiller jo 8 gange om ugen, hvis han kan komme til det på E-orden. Hvordan har du det så med, at du rent faktisk ret godt. Men nu spiller jeg jo også 8 gange om ugen med ham på E-ordnavn. Nå, okay. Så kan jeg godt se det. Åh, oh, ja, okay. Det går rigtig dejligt. Altså, det er en super udfordrende dag, men det er skide sjovt, og alle er glade. Så det er dejligt. Der var sådan en lille fint spillermøde, der lige blev opfordret til, at man skal passe på hinanden og så videre. Så det er jo altid skønt. Det er dejligt at være herude. Er der vist nogle disks i søen? Jeg ved, at Emma var utrolig uheldig og faktisk røg fuldstændig på højkant. Hvorefter den bounced ind på et træ og røg 5 meter ud i vandet. Men vi lavede faktisk birdies hos andre på 14'eren. Det var en stor dag. Men det var så også den eneste på dagen. Sådan er det. Og derudover så kan jeg bare sige, at der er en masse vind. Og ønske held og lykke. Ja. Og så husk, ingen rygning på skolens område, det glemte jeg også at sige. Folk har vist været gode til det. Vi kan ryge ude på Asfaldsvejen der, ude på vejen op ved nummer 11-12. I den dårlige lydkvalitet, det her det er sådan lidt impromptu optagelse ude i marken. Jeg har lige været i gang med at hjælpe en gruppe med at lede efter en disk. Og selvfølgelig, selvom jeg egentlig lige tænkte over det, de går og leder hernede i de her brandnæller her, som er dybe og høje, og man kan simpelthen ikke se noget som helst. Han spiller herovre for hul 11 eller 12, nej 11. Jeg kaster en forhånd herover. Træerne rammer nogle træer og siger, at han bliver slået ned. Gas. Kig op. Lige der, der ligger en disk. Har vi en vinder der, der hedder Mikkel Fusser. Ja, lykke med det. Mix Pro 60. Også efter stor konkurrence. En mand, der var Danmarksmester, eller Sjællandsmester i morges, da han stod op. Stort tillykke til Steffen Skriver. Skal du have penge, eller er det gavekort? Jamen, jeg sender nogle penge til dig på MobilePay. 5.000 kroner. Det kommer her. Tusind tak. Tak. Så tænker jeg, at vi går til FA1, Female Advanced. Og der har vi præmier til top 3. Så på en tredje plads heroppe vil jeg rigtig gerne se Alette Wissing. Der er simpelthen sådan en der, og så er der sådan en Barry der på plads. Så tak, lykke med det. Og på en anden plads i FA1, der har vi simpelthen en last moment sign-up. Cassandra Fogh Wigman! Den er blevet helt indviklet.
der til at bruge over fødselsbord. Og så er der simpelthen to, der skal også. Tillykke med det. Tak. På en førsteplads i FAF, der har vi simpelthen Lia Galella. Ja, jeg er ikke god til efternavnet. Galessa. Galessa. Værsgo, det er gavekort til Christmas-bord, og også en 2000 fest til dig. Jeg har også lige en fyr herude, der har AC i dag. Desværre er ikke nogen AC-pulje, men jeg vil da give ham et eller andet, så han ikke føler, at han går tøjmere med ind. Så jeg fandt den mest overstabile disk, jeg har kastet de sidste mange år, fordi han har sådan en arm. Så gider du komme herop, Philippe, og få din pepper. Tillykke med Asen. Jamen, så synes jeg simpelthen, vi hopper over i MA1. Og der er fandme med præmier til mange. Der er præmier fra 10. pladsen op, så jeg håber ikke, de er gået hjem. Det sidder bare overskud, hva'? Ja. Den lå seriøst på 20 cm. På en tredje plads i MA1. Manden med så pæne bukser, jeg måtte ham til at sende mig et link af, hvad det er for nogle bukser, han har købt. Rasmus Frey! Ja, så skoer du simpelthen. Inden for det her, ikke? Gavekort til butikken. Ja, men altså. Og træ det. Fordi I har lagt så mange penge, jo. Skønt. På en anden plads har vi simpelthen Rune Toft! Så meget bedre end Toftas. Du får lige den der rundt om halsen. Ups, sådan der. Gavekort til butikken på. Og tre det. Mange tak. Så længe er det. Og på en første plads kom han flyvende ind, hvis man må sige det. Mathias Bjergqvist! Ja. Det er en god præsentation, det. Jo, det er det. Tak. Stort gavekort der til konkurrencen. Og masser af frisbees. Tak. Hvad har vi som den næste herovre? MP50! På en tredje plads i MP50 har vi Tom Mathisen. Oh, så er det. Oh, undskyld. Tillykke med det. Tak for det. På en anden plads, der har vi simpelthen KFK's finest, Carsten Larsen. Første plads, næsten local for Skælskør, har vi Stefan Sørensen! Godt tillykke. Er du pro eller pro, ja. Så jeg sender bare nogle penge. Ja, jeg vil gerne lige sige et par hurtige par ord her. Først vil jeg lige sige tak til min mentor, Steffen Skriver, som introducerede mig til sporten i 1981. Og jeg tog en pause i et par år, men nu er jeg tilbage. Tak skal jeg have. Så er jeg tilbage. Yes. Så hopper vi simpelthen videre til MP40. Og på en tredje plads i MP40 har vi Mads Sandgaard. Jeg er ikke sikker på, om der er penge, men er du pro, eller Nej. Vil du være forbi amatør? Fordi hvis du vil forbi amatør, så laver jeg et gavekort. Og så kan du få gavekortet over til butikken. Ja, lad os bare lade gavekort. Godt. Vi skal kigge på det bagefter. Det er super. Tillykke med det. På en anden plads i MP40. Jamen, han er også en legende uden lige. Mr. KFGK, Lars Lau.
du er pro. Og på en første plads, han er sgu også KFK finest, Al Flemming! Tak. Så lad os op til FPO. Og på en tredje plads i FPO, der har vi Cecilie! På en anden plads, up and coming shining star, Emma Totten! Og på en første plads har vi Camilla Kampe! Så hopper vi simpelthen til MPO. Vi har faktisk et omspil om tredjepladsen omkring den her. Martin Splid kom på en flot tredjeplads, og det gjorde Albert også, og Albert får lov til at få den, er blevet besluttet. Albert, hytten! Tillykke med dig også. I er pro og begge to. Nå, dejligt lidt. Dejligt endnu. På en anden plads har vi simpelthen Sydhavns Finest. Philip P. Og her har vi jo vandrepokalen, som DFSU sætter til rådighed hvert år og udsender. Og det er derfor, jeg vælger at holde den her turnering. Det vil der er en vandrepokal. Og fra 16 til 20, så det vil sige 17, 18, 19, blev der ikke holdt sjællandsmesterskaber. Og jeg synes, det er synd, at der ikke er nogen klubber, der byder på det. Så hvis der ikke er nogen klubber, så ser I mig igen næste år, står med den pokale delt ud. Den skal nok komme ud igen. Og ham, der simpelthen er så heldig at vinde den i år, og få sit navn indgraveret sammen med så store navne som Carl Johan, Jeppe As, Martin Splid, og den største af alle, Martin Milne. Det bliver simpelthen for Slimming Finest, Aston Gade! På dans, så jeg vil gerne sige tak til min sponsor, Disconnection. Woo! And throw North Star in, they're good. Woo! Yeah. Jeg vil sige, at jeg har lidt leftovers, så vi laver lige lidt random numbers, så der er også nogen, der forhåbentlig er lidt heldige og får lidt med hjem, som ikke har fået noget. Jeg går lige sammen med dig. Så tager vi lige sidste hurtigt. Sinus Frank! Ja! Det har jeg lige sæl den igen. Tak til... Nej! Tak for i dag alle sammen. Jeg håber, I har haft en fantastisk dag. Tak til TV. Og jeg kan takke jer. Kan I en fantastisk dag, og nyd resten af weekenden. Var det din... Nej, det var ikke. Det er den, der forhåbentlig bliver det på et tidspunkt.